Giver mit arbejde egentlig mening? Ja, det spørgsmål er vi sikkert mange, der stiller os, når vi sidder der i bussen, i bilen eller på cyklen på vej på arbejde. For i dag er det nærmest blevet et krav, at vi skal kunne se en højere mening med at være på en bestemt arbejdsplads. Ja, mange af os mener måske lige frem, at arbejdet i sig selv skal være med til at gøre os lykkelige. Det mener du, Nikolaj Kure. Velkommen. Tak for det. Er det virkelig blevet sådan, at lykken og meningen betyder så meget for vores arbejde i dag? Ja, det er det blevet. Og det er ikke så meget et spørgsmål om, at jeg mener, at det er sådan, det bør være. Det er mere et spørgsmål om, at man kan se, at organisationen er begyndt at forvente det af medarbejderne. Man er begyndt at forvente, at lykke skal være en del af vores arbejdsliv, og lykke oversættes i vores arbejdsliv med en oplevelse af mening. Vi skal kunne sige til vores organisation, til vores ledere, det giver mening for mig at være her. Hvorfor er det blevet sådan? Jeg tror, det skal ses i lyset af en lidt større tendens på arbejdsmarkedet, hvor man for 30 år siden havde en forventning om, at medarbejderen overholdt kontrakten. Skete der det i 80'erne, at man begyndte at forvente, at medarbejderen var engageret og proaktiv, at medarbejderen begyndte at elske organisationen. Nu er forventningen skredet således, at nu handler det ikke om at elske sin organisation længere, nu handler det om at vise sin organisation, at man er meningsfuld i organisationen. Men ved vi overhovedet, hvad vi taler om, når vi taler om meningen, og at mit arbejde skal være meningsfuldt? Er det sådan helt entydigt? Jeg ved ikke, om det er entydigt, men jeg tror, man kan se et mønster i forhold til, at den forventning, der ligger, er, at man som medarbejder skal kunne se sit eget liv, sin egen livsfortælling, sit eget livsprojekt i lyset af organisationens større fortælling, i organisationens større formål. Og det er det, der handler om. Det handler om at kunne vise over for min leder, at jeg kan se mig selv som en meningsfuld del af en større meningsfuldhed i organisationen. Så kan jeg sige, at det giver mening for mig at være her. Du siger, der sker noget centralt i vores opfattelse af vores arbejdsplads, og også i arbejdspladsens forventninger til medarbejderne omkring 1980. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvad er det, der sker i der i starten? Og her trækker jeg på en af mine kolleger fra CBS, Niels Åkerstrøm Andersen, og Asbjørn Born også til en vis udstrækning, som viser, at omkring 1980 ændrer organisationens opfattelse af omverdenen sig. Indtil 1980 betragter organisationen omverdenen som en størrelse, der står nogenlunde stille. Det betyder, at vi kan ansætte medarbejdere, som til tid 1 har en bestemt kvalitet, og vi kan også forvente, at til tid 2 der har de den samme kvalitet, og det er det, vi har brug for i organisationen. Så det, der bliver den væsentlige relation her, det er kontrakten. Overholder du den kontrakt, vi indgår, når du bliver ansat i min organisation? Så medarbejdere og arbejdsgiver er ret enige om, hvad der forventes på det? Det er ret entydigt, hvad der forventes, og det er ret entydigt, hvordan medarbejderen skal leve op til de forventninger, der etableres. Og hvis medarbejderen er i stand til det, har medarbejderen så at sige sikret sig sin egen inklusion. Så er man stadigvæk relevant, hvis man sørger for at møde ind kl. 8 og gå kl. 4 og ikke lave alt for meget på styr i det hele taget. Og hvad er det så, der ændrer sig der? Omkring 1980 begynder der at ske det, at organisationer begynder at opfatte omverdenen som en omverden, der er i konstant forandring. Så mens stabilitet var præmissen, så bliver ustabilitet præmissen omkring 1980. Og det betyder selvfølgelig, at fra organisationens perspektiv, dur det ikke længere at ansætte nogle medarbejdere til tid 1, og så regne med, at de samme medarbejdere er relevante til tid 2, medmindre disse medarbejdere har formået at udvikle sig. Så udvikling bliver et helt centralt tema fra omkring 1980. Og det er jo også der, vi har altså hele human resource-tænkningen kommer ind. Altså hvad betyder den? Hvad er det, den ændrer? Hvordan iscenesætter den sig i organisationerne? Ja, altså, det der sker, det er jo nemlig helt rigtigt, at det er der omkring, hvor HR begynder virkelig at trænge igennem i organisationer. Og det, som er den første bevægelse i organisationen, er, organisationen kan se, at vi har brug for medarbejdere, der udvikler sig. Og den første kodning, eller den første forventning, er etablering af den lærende medarbejder. Nu handler det om at lære ting og sager. Det handler om at vise organisationen, at jeg hele tiden er i udvikling, i det, jeg lærer nye ting. Så begynder vi at tale om livslang læring, for eksempel, og læring i arbejdslivet, og de der plusord, der dukker op i starten af 80'erne. Og her er HR-afdelingerne med til at understøtte den bevægelse. Og hvordan fortsætter den bevægelse? Så der sker jamen, der noget, jamen, så sker der noget det, nyt? Ja, så sker der det meget interessante. Åkerstrøm og Born peger på 1987, som det meget præcise årstal, hvor det her sker. Og det her, hvor der sker det,
at først og fremmest bliver der stillet spørgsmålstegn ved læringen. Fordi læringen har indbygget den ulempe, at den ikke kalibreres i forhold til organisationen. For organisationen handler det om, at medarbejderen skal lære nogle ting, som er relevante for organisationen. Men fra medarbejderens perspektiv handler det bare om at lære noget nyt. I 1987 sker der så det, at ansvaret for organisationen bliver overdraget til medarbejderen. Vi begynder at tale om den ansvarstagende medarbejder. Det er ikke længere den, der har et ansvar og ser et ansvar som noget, der er udefra pålagt. Nu bliver ansvar noget, jeg skal tage for at vise mig som relevant. Man skal være proaktiv, og det er der proaktiviteten. Præcis, og det er her proaktiviteten melder sig på banen sammen med en lang række andre plusbegreber som engagement og passion og hvad vi ellers har fra den tidsalder der. Det som, og det er igen en af Åkerstrøms pointer, det som er afgørende her, det er, at der bliver installeret en ny relation mellem organisation og medarbejder. Før 80 var relationen kontraktlig. Efter 80 bliver den læringsorienteret. Det handler om at vise mig som en lærende medarbejder. Den bliver pædagogisk relationen. Sidst i 80'erne opstår der en kærlighedsrelation. Fordi hvad er det, der kendetegner kærligheden? Det er, at vi er i stand til, det er primært tre ting. Først og fremmest, jeg er i stand til at medtænke den andens behov. Det andet er... Et eksempel på det. Ja, altså, jeg vil nærmere give et eksempel på det andet, nemlig det proaktive. Det vil sige, at jeg skal medtænke den andens behov, men jeg skal gøre det på en måde, hvor jeg udtaler behovet, inden det bliver udtalt, eller hvor jeg ser behovet, inden det bliver udtalt. Og det handler jo altså i kærlighedssemantikken handler det om, at jeg skal give min kæreste blomster, inden hun når at udtale ønsket om, at hun har blomster. Fordi hvis hun når at udtale ønsket om, at hun har blomster, så har jeg ikke foregrebet hendes behov, og det er det kærlighed handler om. Men hvordan viser det sig i relationen mellem medarbejder og arbejdsgiver? Præcis, og det viser sig blandt andet i, at mens den lærende medarbejder skulle lære nyt og markere den her læringskodning, så handler det nu om at gøre min udvikling, min personlighed, til genstand for udviklingen i organisationen, under den præmis, at jeg skal udvikle mig, således at jeg lever op til organisationsbehov. Så jeg skal hele tiden spørge mig selv, hvad er det, organisationen har brug for i det her øjeblik? Hvor er det, organisationen har brug for, at jeg bevæger mig hen? Den har måske brug for, at jeg udvikler mine kognitive kompetencer, så jeg bliver bedre i stand til at sætte mig ind i vores kunders behov. Så må jeg hellere gøre det. Så må jeg gå på kurser, hvor jeg kan udvikle de her behov. Så min personlighed bliver pludselig relevant i organisationen. Og min personlighed bliver underlagt et forandringskrav, som i øverste kontekst handler om, hvad er det, organisationen har brug for her. Men hvad har det her så med det med, at meningen bliver så vigtigt? Altså, at vi skal have et meningsfuldt, at vores arbejde skal være meningsfuldt. Altså, er det også noget, der bliver sat på dagsordenen allerede her i omkring 90, eller hvordan? Nej, jeg tror, det er lidt senere, det sker. Altså, min forskning viser, at der er ved at ske et nybrud, eller der igennem de sidste årti er sket et nybrud. Og jeg tror, det hænger sammen med, at sidst i det seneste årti, altså fra 2005 og frem, begynder vi at betvivle den omstillingsfigur, vi har haft. Vi begynder at betvivle, hvorvidt vi hele tiden skal løbe efter verdens omstilling. Organisationer begynder at stille sig selv spørgsmål, er det egentlig os, der skal forandre? Er det os, der skal løbe efter verdens omstilling, eller er det os, der skal begynde at forandre verden? Og det kan vi se, at altså fra ca. 2005 begynder organisationer i højere grad og fokusere på deres formål mere end deres målsætning. Målsætning er jo plastisk, og den kan vi hele tiden justere, hvis omverdenen ændrer sig. Formålet er det, der ligger før målet. Det er vores prædefinerede identitet. Novus formål er at eliminere diabetes, for eksempel. Altså et større formål, som pludselig bliver indskrevet i organisationen, der fra 2005 og frem efter. Og det har altså hvordan påvirker det den enkelte medarbejder, at virksomheden har formål frem for målsætning? Ja, det er jo her, hvor meningen kommer ind. Fordi hvis organisationer begynder at definere sig selv omkring et formål, fordi at deres omstillingsfigurer forandrer sig, fordi de ikke tænker, at det er os, der skal leve efter verden, nu er det ligesom os, der skal forme verden, så stiller det nogle nye krav til medarbejderne. Blandt andet stiller det krav, at jeg skal som medarbejder være i stand til at kunne se mig selv i lyset af dette formål. Og det er der, hvor meningen kommer i spil, ikke? At
For at kunne se mig selv i lyset af organisationens større formål, forudsætter det, at jeg har et bestemt projekt med mit eget arbejdsliv. Jeg har en intention med mit liv. Og hele øvelsen går ud på at vise, hvordan mit projekt, mit arbejdslivsprojekt, min intention, kan ses i lyset af det større formål. Fordi hvis jeg pludselig kan se det, hvis jeg kan lave den kobling mellem min livshistorie og det større formål, så kan jeg se mig selv som meningsfuld i organisationen, så kan jeg gå ind til min leder og sige, jeg kan se, at det giver mening for mig at være her. Og det er det, at du siger, at der er kommet nærmest et religiøst sprog i virksomheden. Præcis. For det er den her meningssemantik, som fordrer en lang række nye egenskaber af os. Nu er det ikke længere selvudvikling, nu er det selvindsigt. Jeg skal have øje for min egen projekt, så jeg kan se mig selv i lyset af det større. Det trækker på en religiøs kodning, hvor man kan sige, den ansvarstagende medarbejder, engagementet, passionen, proaktiviteten trækker på en kærlighedskodning, så trækker den her nye forestilling om den meningsskabende medarbejder på en religiøs logik. Og det har noget at gøre med, at, og her trækker vi så på Niklas Luhmanns sociologi, det har noget at gøre med, at Luhmann betragter samfundet som en række funktionssystemer, som gør det muligt for os at kommunikere. Sundhed er et kommunikationssystem, eller et funktionssystem, økonomi, magt, politik, kærlighed. Det vil sige, når jeg går ind til lægen, så ved vi begge to godt, at den dominerende kodning her, det er sundhed. Og derfor gør det muligt for os, at i løbet af de her meget korte sekvenser, hvor vi er sammen, så kan vi meget hurtigt justere os ind på hinanden og finde ud af, hvad det er, vi skal. Vi ved, vi er sammen om sundhed, vi ved, hvad rollerne er. Religion har en særlig funktion i Luhmanns optik, nemlig at det håndterer paradokser. Religionen gør det, at den skaber mening i en verden, der fundamentalt set er meningsløs. Når hun så agerer i det her, i den her religiøse semantik? Jamen altså, hvis den overordnede ramme er, at det handler om for medarbejderne at vise sig som en, der er meningsfuld i den her organisation, så kan lederen måske jagtage nogle medarbejdere, der er svært ved at se sig selv som meningsfuld i organisationen. Det kan man sagtens forestille sig. Og der handler det jo så om at invitere medarbejderen ind i en kommunikation og i en jagttagelse af sig selv som en del af den her organisation. Og der kan vi se, at ledere er begyndt at bruge nogle værktøjer, der minder om nogle religiøse praksiser. Altså for eksempel meditation er blevet et nyt ledelsesværktøj. Og det handler måske om, at for lederen, og give medarbejderen mulighed for at se sig selv som en del af organisationen. Så man kan sige, at ledelse er begyndt at udvikle sig til sådan en slags åbenbaringsledelse. Det handler om for medarbejderen at kommunikere en åbenbaring. Nu kan jeg pludselig se mig selv som en del af den her organisation. Jeg har set lyset. Og for lederen handler det om at bruge nogle religiøse værktøjer, der gør den her kommunikation mulig. Og hvis så medarbejderen ikke kan det, hvor stiller det så en moderne medarbejder? Jamen, så er vi jo noget på den. Fordi det handler jo om, for medarbejderen at gøre sig selv relevant i organisationen. Og tidligere, der handlede det om at gøre sig selv relevant ved at vise sit passion, sin engagement, sin proaktivitet, sin kærlighed for organisationen. Nu handler det om at vise, at man kan se sig selv som en meningsfuld del af organisationen. Hvis man ikke kan det, jamen så er man pludselig marginaliseret i organisationen, og så er man på kanten af at ekskludere sig selv. Og det er der, hvor mellemlederen typisk står i den problematik, jeg skal have hævet mine medarbejdere ind, så jeg kan få medarbejderen til at se sig selv som en del af det her. Smut du ned og tag noget meditation, så du kan prøve at se, så du kan prøve at have blik for den her, det her dobbelt kryds, ikke? Altså mellem dit liv og organisationens liv, og det handler om at vise, hvordan der er nogle skæringspunkter. Yes. Men hvad betyder det for den enkelte medarbejder? Nu tænker jeg på, altså det her med, at vi skal være proaktive, vi skal helst elske vores organisation, vi skal kunne se meningen med det osv., det du så sammenfatter med, at vi har fået en religiøs semantik. Altså, førhen, der talte man jo om, at der var en lønarbejderlivsform, og der var en karriereorienteret livsform osv., og det virker jo som om, på mange måder, at der bare måske er blevet flere, der har en karriereorienteret livsform. De vil gerne være proaktive, de vil kunne se meningen med det, de gør, de vil ikke bare gå på arbejde for at tjene til det daglige brød. Altså, så er det reelt noget nyt? Altså? Ja, altså det vil jeg mene, det er. Altså, jeg mener faktisk, at vi har
fra slutningen af 80'erne og frem efter en idé om en ansvarstagende medarbejder, der er kendetegnet ved engagement, proaktivitet, det at være i stand til at udvikle sig hele tiden osv. Nu opstår der en ny type medarbejder, den meningsskabende medarbejder, der netop ikke udvikler sig, men som netop er kendetegnet ved ikke at udvikle sig, men ved at have selvindsigt. Og være i stand til at se, hvad er jeg for en person, hvad er min etik, hvad er mit projekt. Det er ikke en engageret medarbejder længere. Det er en forpligtet medarbejder. Vi begynder at tale om forpligtelse i forhold til vores arbejdsliv. Så der er nogle kvalitative spring fra den ansvarstagende medarbejder til den meningsskabende medarbejder. Og så kan du sige, jo, det er måske begge to udtryk for en karrierelivsform, hvis vi skal bruge det begreb. Men det er to forskellige artikulationer af den karrierelivsform. Det er to forskellige, hvad skal man sige, logikker, man træder ind i. Den ansvarstagende medarbejder fordrer, at jeg hele tiden udvikler mig, hele tiden tænker på organisationen, hele tiden foregriber, hvad organisationen vil. Den meningsskabende medarbejder har en anden logik og tænker, det handler om for mig om at sætte mig i organisationen på en meningsfuld måde. Det kan man så sige, det er også, der er mange af dem, vi nu kender som karrierelivsformen, der vil gøre det. Men der er sket et spring i løbet af de sidste 5-8 år, vil jeg mene. Men når jeg sådan tænker over det, det lyder som hårdt at skulle hver dag gå på arbejde og være en meningsskabende medarbejder. Altså, ja. Jeg får næsten stress af det. Præcis. Og det er også en af mine anker over for det her. Der er skrevet en hel række forskningsartikler om mening i arbejdslivet, det meningsfulde arbejdsliv osv. Og de betragter alle sammen den her meningsstrømning som noget godt. De betragter det, at vi skal have mening i vores arbejdsliv, som et udtryk for medarbejderens behov. Og hvis vi betragter den her strømning på den måde, så kan vi ikke kritisere den. Man kan ikke være imod, at vores arbejdsliv skal give mening. Men hvis vi betragter ideen om mening som en forventningsstruktur, der formuleres for organisationen, så kan vi begynde at få øje på, hvad er det så for nogle kvaliteter, der bliver fremhævet, og hvad er det for nogle kvaliteter, der bliver udgrænset af organisationen. Blandt andet er en af kvaliteterne, at nu skal vi have intuition. Det sublime kommer i højsædet, og nu skal vi have intuition som en reference til vores beslutninger. Det betyder, at jeg kan sige som medarbejder, at jeg havde den der fornemmelse, at det var sådan, vi burde gøre det. Og det bliver en legitim reference. Det betyder, at det rationelle bliver udsondret. Og min pointe er, at man kan ikke være imod mening. Men ved at betragte det som en forventningsstruktur, så kan man få øje på, hvad det er for nogle bagsider, det også har. Og man kan stille spørgsmålstegnet ved forventningen, som du gør. Er det ikke lige så stressskabende at forvente, at jeg skal kunne se mit eget lille liv i lyset af en større mening, hvis jeg er ansat i en organisation, der producerer cykeldæk, eller hvad ved jeg? Ja, for det kunne så være min anden anke. Altså, der skal nok være nogle seere derude, der tænker, det er fint. Sådan er det måske på en akademisk arbejdsplads, eller en arbejdsplads, hvor der er mange vidensarbejdere. Men gælder det også for gælder de her ting, du ligesom kan se i vores måde at forholde os til arbejdspladsen på, også for kassedamen, for pedellen og så videre? Altså, er det kun white-collar-branchen, eller også, er det også blue-collar-workers, der ligesom er ramt af den her måde at tale om det på? Ja, altså, hvis vi betragter, altså for eksempel de her begreber om den proaktive, engagerede medarbejder, det var jo ikke nogle begreber, der startede med at være ude på gulvet, vel? Men det kom de jo, ikke? Det startede som white collars, som akademikeren, der begyndte at tale om de her begreber, men pludselig så begyndte vi alle sammen at tale om det. Og jeg tror, nu er vi et sted, hvor den meningsskabende medarbejder befinder sig i de højere luftlag, så at sige. Men man kan se en fyr, der hedder Alfred Josefsen, som er administrerende direktør for Irma, hvor der jo er mange ufaglærte medarbejdere. Han taler meget om det her. Altså i Irma, der skal tingene give mening, og det handler om at se sig selv i lyset af Irmas meningsfuldhed. Så der er nogle klare tegn på, at det bevæger sig i alle retninger, og det ikke kun er isoleret til akademikere og white-collar workers. Hvis vi lige her til sidst skal prøve at se lidt frem. Hvordan tror du, nu er vi jo midt i en økonomisk krise her, som ser ud til at måske bare blive værre og værre. Er det noget, der vil forandre vores forhold til vores arbejde og også vores arbejdspladsers forventninger til,
til medarbejderne. Vil det her menings- og lykketema have en lige så fremtrædende rolle i om 10 år for eksempel? Det er jo svært at spå om fremtiden, men jeg tror, at det vi kan se nu er en begyndelse på menings- og lykketemaet i arbejdslivet. Jeg tror, at det bliver potentieret yderligere i løbet af de næste 10 år. Hvad der så sker derefter, det er svært at spå om. Men vi kan i hvert fald se over de sidste 30 år, at den ene kodning har overtaget den anden, så der dukker sikkert en ny kodning op. Og hvad det så er, det er jo svært at sige. Det kan være, at retskodningen fra 70'erne dukker op igen, fordi at vi finder ud af, at kærlighedskodningen og den religiøse kodning har for stærke omkostninger. Så vi må vende tilbage til en mere entydig logik. Tak skal du have.